Til demonstrationen står KBNetsvs reporter nu sammen med Jan Trøjeborg, formand for KLF, Københavns Lærerforening. Og Jan, hvorfor har I valgt at lave den demonstration her i dag? Fordi vi vil gerne råbe politikerne heroppe i Rådhuset op og så sige til dem, I skal protestere mod det overgreb, som vi synes, at regeringens forslag til en ny folkeskolereform er. Og gøre opmærksom på, at den reform, den passer ikke til København. Du er også ude med en kommentar i den her uge, hvor du siger, at der bliver skrevet Danmarks historie med den her undervisningsreform. Vil du uddybe det? Ja, det vil godt. Altså fordi, man kan sige, der er på den ene side en folkeskolereform, men så er der jo parallelt overenskomstforhandlinger. Og det står klokkeklart i de papirer, vi har set fra Finansministeriet, at man har lavet en uheldig alliance mellem regeringen og Kommunernes Landsforening, der går ud på, at de penge, som der mangler i finansieringen af reformen, ja, de skal skaffes ved at, som det hedder, modernisere lærernes arbejdstid. Det er oversat til dansk, betyder det, at lærerne skal undervise 3 timer mere. Og det er den ene ting, som vi synes først og fremmest er et overgreb på den danske model, som folk fra hele verden kommer hertil for at se. Det er jo helt fantastisk, at man kan få arbejdsmarkedets parter til i fred og fordragelighed til at indgå aftaler, som binder begge parter, og som betyder, at vi har haft et af de mest rolige arbejdsmarkeder på hele jorden. Så det er jo utroligt, at en regering, som har været med i arbejderbevægelsen, S og SF, er gået med til det. Så vi siger, der har vi altså også. Så det er, at der er flere grunde til, at vi står her i dag på Rådhuspladsen, 2-3.000 pædagoger, lærere og forældre, at det ene er, at vi synes, at den standardmodel, som hele deres skoler er fra regeringens side, passer ikke til København, og den anden side, det er, at det her det er et overgreb på den aftaleret, som vi har som organisationer. Et enkelt spørgsmål mere, Jan. Vil der komme flere protester fremover? Ja, det vil der. Vi planlægger en demonstration den 20. februar uden for KL, og der vil hovedtemaet være at et forsvar for den danske model, og der håber vi på at få nogle markante personligheder fra de store fagforeninger til at komme og tale. Og det er noget, som vi arrangerer pædagogerne igen, Frederiksberg, Kommunelærerforeningen og Københavns Lærerforening. Så vi fortsætter, og vi er stærkt opmuntret af det store fremmøde og også de politiske kommentarer og støtteerklæringer, vi har fået i dag, så det vil vi gerne have lov til at takke for. Mange tak skal du have, Jan.